ved ikke, hvem jeg er. Jeg ved ikke, hvad der er sket. Jeg ved ikke, hvor jeg kommer fra. Vous me mettez votre nom. À 2 kilomètres de là, la police vient de trouver un troisième corps. Est-ce que... Er du min søster? Ja, det håber jeg da. Det er bedre, hvis du ikke ved noget. Hvem var de mennesker? Jeg bliver forfulgt. Pierre Blanchard.